Hej, det er Sy og Marianne Bajsindal. Vi vil i dag vise jer et pop-up-kort. Kan man kalde det det? Ja, pop-up-kort. Ja, kan man godt lidt. Ja. Genre. Ja. Vi har brugt flere forskellige teknikker i dag. Vi har brugt en dej til at lave vores kant her, til at lave tillykke. Det her kort, det er der bare inspiration, det er ikke et, som vi viser, der bliver lavet, så den tager vi lige allerførst. Da-da-da-dam. Her kommer der et lille hjertetræ. Der er lavet en lille lomme herover, hvor man sætter et gavekort eller en pengeseddel. Det folder jo lige så fint sammen, og på bagsiden er der et skrivefelt. Det her, det er bare inspiration til, at man kan lave det, vi skal lave i dag, på mange forskellige måder. Det rører lige til side. Den, vi skal koncentrere os om, det er det her møgsyge, kedelige kort. Nej, jeg synes, at det her ser rigtig sødt ud. Hvor vi har så været inde og lave på scankorten, har vi lavet den her. Det kan måske godt være lidt svært at se her på videoen, ja, nu kan man se det. Ja. Ja, hvor vi har lavet et ekstra lag, som er skåret ud med en af, hvad hedder den, skabelonerne fra scankorten. Vi har lavet æbler, som ligger på scankorten. Det har vi lavet på stencil i to lag. Det vil sige, at vi har lavet et, hvor vi har skåret æblet ud, og så har vi lavet en, hvor vi har skåret stilkene ud. Det ligger i to stencil, først vores æbler, og så derefter vores stilke og blade. Og det bliver ikke vist, hvordan det gør, men vi ser stencilen. Det vi koncentrerer os om, det er vores æbletræ, som tager sig sådan her ud. Igen, så er æblerne her, de er skåret på scankorten. Vi er nede i sådan en lille bitte størrelse her. Vi har lavet et æble her, hvor vi har lavet en outline, som går indad. Så det vil sige, at det bliver lidt mindre og sat på med hvid karton, så man lige kunne skrive en lille hilsen. Og ellers så er det det, der skulle være kortet. Det er jo, at man har den til at stå og være åben. Så derfor er det en måske lidt kedelig udenpå. Men det er jo også herinde, det tæller. Ja, det er det, der. Men det andet synes jeg nu egentlig også er meget dekorativt. Så tak. Det vi skal koncentrere os om og designfilen, det er at få lavet et træ, som kan gå oven i hinanden, og få lavet det gitter, som det bor på. Det er det, det handler om i design af filen i dag. Bagpå har vi så også lavet en main til af den foran. Og der har man jo så et skrivefelt, hvis man vil have større skrivefelt. Vi har valgt at lave det i kvistkarton her. Vi skal bruge noget kraftig karton. Det skal ikke være for tynd karton. Og derfor har vi så også valgt at lave det her i... jeg havde ikke noget lige hjemme, da jeg skulle til at lave den her film. Så derfor valgte vi at lave to lag i stedet for. Og det er også en fordel, at omslaget ligesom er kraftigt, så det er fint, der er ekstra lag på. Det er, fordi det skal jo rigtig gerne, som Sy siger, når vi har foldet ud, skulle det jo gerne kunne ligge selv, altså slået ud. I kan se her på hånden. Jeg ved ikke, om man kan se, at jeg har det på hånden. Nej, det skal faktisk også i en vinkel på et eller andet, for man rigtig kan. Nå. Men det holder sig. Ja. Det holder sig. Det krøller ikke sammen. Ja. Og det er det, der er lidt vigtigt med, at det har lidt tyngde på sig af kartonet, at det ikke krøller sammen. Men det er faktisk det, vi skal lave i dag. Så vi skal i gang med Inkscape. Det vi gerne vil, det er jo, at I går ind og liker, deler. I må meget gerne reklamere for os. Og så håber jeg, at I får lyst til at prøve nogle af de ting her. Men skal vi gå i gang med Inkscape? Vi går i gang, ja. Det første, vi går i gang med, det er at lave det gitter, som vores lille træ skal stå på, inden det bliver sat ned på kortet. Og der skal vi bruge to stykker, som skal være 10x30 mm.
så vi tager lige 30 i bredden og 10 i højden. Større lige lidt, så vi bedre kan se det. Der skal vi have lavet nogle skæringer på. Så det vi gør, det er, at vi markerer den, og så lægger vi den lige op i 0 og i 0, så den kommer op og ligger i hjørnet. Så har vi så lige fået den gjort stor nok, så vi kører lige lidt ud igen. Sådan. Her skal vi 0,5 ind fra for siderne, for at have lavet en lille skrabe. Så vi tager lige en hjælpelinje her. Nu skal jeg lige ramme den, så den bliver rød. Sådan, så fik vi fat i den. Og siger, at den skal ligge på 5 mm. Og så er den 30, det vil sige, at vi skal have en, der ligger på 25, og vi skal have en, der ligger på 15. Fordi vi skal også have markeringen på midten. Så vi siger 25 her. Og vi tager lige den sidste, som skal ligge på 15. Så er vi sikre på, at det ligger korrekt. Så skal vi have ned til midten her. Og da den jo er 10, så skal vi igen i 5 mm. Nu er det så y-aksen, vi skal arbejde på, ved det, at det er den vandrette. Så flytter vi lige på plads også. Så skal vi have lavet nogle skærlinjer. Vi skal have to herfra, altså en her og en her, og så skal vi have en, der går herfra og derop. Så vi starter lige med at tage de øverste. Jeg tager mit tegneredskab, går lige over og ser, om jeg har snap på. Det har jeg ikke, det har jeg så nu. Grunden til, at jeg gerne vil have snap på, det er, så er jeg sikker på, at jeg får den helt lige. Så jeg går lige op på mit tegneredskab og starter og går ned til bunden her og dobbeltklikker. Den vil jeg gerne have på 0,3 mm. Jeg kan se, at den står herovre til 0,265, men jeg vil gerne have den på 0,3. For jeg skal kunne gå et stykke karton imellem. Det gør ikke noget, den er udenfor, for den skal bruges til at klippe hul med. Vi skal så også lige bruge en mere, så vi lige skal godt se duplikere. Og så tager jeg lige piltasteren og flytter den hen. Så ligger den fint her. Og så skal jeg lige have lavet en hernede, så jeg kan lige duplikere igen. Og duplikere, for nu har vi jo den rigtige størrelse. Hvis vi kigger herovre, så kan vi se, at bredden den er jo på de 3 mm, vi gerne vil have. Og Ctrl-Z, det var ikke hjælpelinjen, men derimod den vi lige havde duplikeret, vi gerne vil have fat i, og så kører vi lige den op dertil. Så skal vi have bedt de her om at lave, så vi kan skære dem. Så det ikke bare bliver én streg, men hvis vi lige prøver at klikke dem større her, og går i visningstilstand omrids, så kan vi se, så er der lige nu kun én streg. Det vi skal have gjort ved dem, det er, at vi skal gå op i sti, og så skal vi sige, at streg til sti. Så får vi nemlig mulighed. Nu kan I se her, når I ser her, så kommer den til at skære sådan, sådan og sådan. Men det er altså først, når vi har klippet hul. Så vi går lige i markering, og vi kan også gå tilbage i visningstilstand normal. Først, og så klikker vi lige på her, og på den kasse, vi havde lavet først, og så siger vi forskel. Så kan I se tydeligt, at den går ned og skærer, og op igen. Kassen er markeret, så holder jeg bare min shift-tast nede, og markerer den næste. Går i sti, og siger forskel. Og så gør jeg det samme med den sidste her. Markerer den sammen med kassen,
og siger sti og forskel. Så har vi den første af de tre, vi skal bruge. Tre forskellige størrelser, vi skal bruge. Så jeg duplikerer den lige. Og så har jeg de to ens her. Så skal vi have lavet to stykker, som er 10 gange 5 cm. Det passer ikke. 10 gange 50 mm for at blive samme målestok. Så jeg laver lige en her. Markerer den og siger, at bredden den skal være 50 og højden den skal være 10 mm. Så har vi den der, men så ligger den ikke lige 0, så det skal vi lige have den til. Så skal vi have flyttet vores skærlinje. Den der er god nok, den ligger i 0,5. Den her skal hen og ligge i 0,5 fra den anden side, så vil sige, at den skal hen ligge i 45. Så skulle den gerne hoppe på plads. Og så skal vi have lavet en med 10 mm mellemrum fra den her til den her. Det siger, den ligger i 5. Og så skal vi så have 10 til, så den skal hen og ligge i 15. Så jeg dobbeltklikker på den. Og så kan jeg se, at den ligger i 15. Det gør den jo, fordi at den lå i midten på, på den her fra før. Og så skal vi lige have fat i en hjælpelinje mere. Den her gang der skal den ligge i 45 minus 10, så vil sige, at den skal ligge i 35. Så har vi de hjælpelinjer, vi skal bruge til at lave den her. Den her gang skal vi have to, der ligger her, der og der. Og så skal vi have to, der ligger der og der. Så vi tager lige igen vores tegnredskab, den øverste af vores tegnredskaber, går ind her, klikker, og ved det jeg jo har snap på, så holder den sig fuldstændig lodret, som den skal. Så går vi lige ind og siger 0,3 igen, og vi duplikerer, så er vi fri for at sætte nye mål jo. Og så tager jeg lige fat det sidste stykke for at få den til at snap. Gør den der, og jeg duplikerer igen. Tager fat i den, og lægger den op på øverste linje. Duplikerer. Og flytter den over på den sidste af vores hjælpelinjer. Sådan. Så skal vi også have de her lavet til sti. Så jeg trækker en kasse rundt om de her. Går i sti og siger streg til sti. Nu kan jeg sætte noder på, og når jeg kan sætte noder på, så er det jo blevet til en skærefin. Jeg klikker på den første, klikker på kassen og går i sti og siger forskel. Klikker igen på den næste. Jeg har jo min shift-tast nede, og jeg har jo markeret det første af det, altså kassen, så derfor kan jeg fortsætte. Gå i sti og forskel. Så er den her. Gå i sti og forskel. Og vi bruger lige 2 sekunder på at lave den sidste. Sådan. Så er der også lavet en skærlinje, som går ind og ud igen. Så zoomer lige lidt ud. Og tager fat i den. Flytter den til side. Og duplikerer, så vi har 2 af slagsen. Så skal vi have lavet 2 stykker. De her fire, de kommer til at udgøre det gitter, som vi skal have træet til at stå i. Så skal vi have lavet 2 stykker, som går ind og limer det gitter fast ned på kortet. Der skal vi faktisk ikke engang bruge hjælpelinjerne.
Vi skal bare have en kasse. Og den kasse, den skal være 10 mm i højden og 25 i bredden. Så jeg har lavet en kasse der, og jeg går lige op, mens den er markeret. Så for min hængelås ikke er låst, og siger 25. Ikke 40, men 10. Og dem skulle jeg som sagt bruge 2 af, så jeg duplikerer. Så har jeg det, jeg skal bruge til mit gitter. Det næste, vi skal i gang med, det er at lave vores træ. Jeg er så heldig, at jeg har et fundet træ frem fra et tidligere projekt, så det vil jeg så lige hente ind. Jeg importerer det, og det gør jeg, fordi så bliver jeg på samme side, som de andre er. Finder mit træ og siger åben. Og OK. Træet passer ikke i størrelse. Og det kan også være, at når jeg lige kigger på det, så kan jeg godt se, at jeg måske lige vil have de der grene, den der, før sammen for at give det lidt mere stabilitet. Så det tror jeg, vi gør allerførst. Går lige herover, sætter noder på, klikker noder på her. Jeg klikker lige en ekstra node på, og så markerer jeg de to noder ved at trække en kasse omkring dem, og så siger jeg, at den skal slette stregen imellem, så der bliver en åbning. Jeg vil gerne have det herover ligge, så derfor klikker jeg også lige et par noder på herover, som jeg også vil have åbent. Det vil sige, at jeg har markeret begge noderne, og stregen imellem vil jeg gerne have slettet. Så kan jeg tage fat her. Og her. Og så tager jeg lige og markerer de to. Og så siger jeg, at den skal vælge at sammenkoble de to noder, altså join selected node. Og jeg gør lige det samme med dem her. Fører dem en lille smule sammen. For at få det pænere. Markerer begge. Og beder den om at sætte det sammen. For ikke at få så hakket, så kan jeg så lige sige det lige til nogen af, hvis der er, jeg synes, jeg ved det. Så på nuværende tidspunkt, det var lige stregen, jeg siger Ctrl-Z, det var stregen og ikke noden, jeg fik fat i. På nuværende tidspunkt, så vil det her jo så være koblet sammen. Altså jeg kobler de to sammen. Sådan. Og det vil sige, at fra at være to selvstændige grene, så bliver der jo så skåret et hul herinde nu. Og det giver god mening i hensyn til at stabilisere den. Hvis jeg skal pynte på noget eller gøre noget nu, så skal jeg gøre det nu, inden at jeg går hen og kopierer det, fordi jeg skal have to ens træer til det, jeg skal bruge. Så var det den her over, jeg tænkte på, at der lige skulle koble sammen med den her op. Så det jeg gør, det er igen, jeg sætter noder på, trækker lige lidt retur, dobbeltklikker, vælger de to noder, skal skilles ad, sætter noder på her og her, markerer noderne, fjerner mellemstykket, markerer de to noder og beder dem om at koble sammen. Markerer de to noder, som jeg også gerne vil have koblet sammen. Så det skærer i et stykke. Og så går jeg lige ud og kigger, om der er noget, jeg vil have rettet på det. Og der kan jo være mange ting, som man lige synes, man vil rette eller lave anderledes end det, man havde i forvejen. Har man ikke et træ liggende, som jeg var så heldig at have, så kunne man jo gå ud og frihåndstegne det, eller altså frihåndstegne med tegneredskabet her, eller man kunne finde et træ på nettet, som man kunne gå ind og sige spor billede til, og så bruge det. Jeg tror, jeg er tilfreds med, som det er. Skal lige se, hvad størrelse det har. Ej, det er så lige stor nok til, at jeg vil have det til kort. Jeg tænker, jeg vil have det ned i 115. Så jeg låser lige min
hængelås og siger 115 i bredden. Og så bliver den så 134 i højden. Det er måske lige rigeligt, så jeg tror, jeg prøver at se, hvad der sker, hvis jeg går ud af proportion og siger 125. Jeg kan godt have det lidt kompakt, fordi at det jo ikke skal blive så højt, at det vipper for meget, når nu det skal være sådan lidt, der skal stå alene. Jeg prøver lige en gang til, hvor jeg siger 115, ligesom den anden. Jeg synes så ikke, det, så vil jeg nok have den her ned i 110. Sådan. Så tror jeg, jeg er tilfreds med. Det jeg så også skal, det er, at jeg skal have lavet en kasse, som kan gå ned i de her over. Det vil sige, at jeg skal have en kasse, som er på 20 millimeter i bredden og 10 millimeter i højden. Den er ikke låst, så jeg kan godt sige 20 og 10. Den her kasse, den skal jeg have over og få til at passe ind i vores træstamme forneden. Det vil sige, at vi kommer af med det rodnet, der ligger hernede. Jeg prøver lige at se, hvordan det tager sig ud, om vi kan få den til at passe nogenlunde. Den skal helst ligge nogenlunde i midten. Og det skal den jo for, at træet ikke skal blive sidetungt. Jeg tænker, at vi flytter stregen ud, så det kommer til at passe her. Så jeg markerer lige min træstamme med noder. Og så sletter jeg en hel masse af dem, der ligger her. Nej, ikke noget at bruge til. Så den node, der ligger her, fører ind i kassen. Og det samme gør jeg med den node, eller så gør jeg i hvert fald med stregen. Og så sletter vi lige den der. Og den der. Og så bliver den voldsomt stor. Og så bliver den jo lige voldsomt stor, så jeg sætter lige noder på. Og så skal vi lige have flyttet dem sammen. Det er simpelthen mine vækstænger her. Fordi der er ingen noder derude. Der er kun vækstænger langt udenfor. Så jeg tager fat i stregen og fører den ind, og der kan I se vækstangen, der kom helt her udenfor. Men det kan I risikere, når der er, at man rammer en streg frem for en node og flytter på den, så kan I risikere det, jeg lige gjorde her. Men der er ingen grund til panik. Man kan jo også altid bare bruge sin fortrydede tast, altså Ctrl-Z. Så er vi svært at være der indenfor. Ja, den prøver jeg lige at slette, så det bliver. Nej, det gjorde det ikke. Det er ikke kæmpe igen. Jeg skal bruge den kasse her. Så derfor vælger jeg lige at sætte en node på der. Og går ud til kassen. Og den node har jeg her. Og går ud til kassen. Det her stykke her, der er rødt nu. Det kommer til at ligge nede i det gitter, vi har lavet. Så det er ret vigtigt. Jeg markerer så lige både min træstamme. Og min røde kasse. Og går i sti. Og laver en forening, sådan det bliver et stykke. Og hvis vi lige går ud, så vi kan se det, så ser det sådan her ud nu. Så skal jeg lave nogle skraber, der går igennem. Den skal ligge lige præcis i midten af den kasse, vi lavede før. Så det vi kunne gøre, det var, at vi kunne lave os en kasse, som er 6 cm, altså 60 mm og 10 mm i bredden. Så bredden på 10
og kassen på 60. Den skal vi så have til at ligge herinde, hvis den ellers vil. Der er flere punkter. Det var ikke det. Det var fordi jeg er fat i forsørgelsesglas. Og lægger den så lige ud i kanten. Når den nu ligger i kanten, så kan jeg gå ind. Så ved jeg, at der er lige derfra en centimeter eller 10 mm, og det samme er der dertil. Så kan jeg lige lægge min guideline ind, og så kan jeg prøve at se, hvordan det tages ud. Det er faktisk ikke et særligt smart sted at skal til at dele den. Så jeg vil have flyttet på den gren her. Det vil sige, at jeg tager fat i det her og går ind i et punkt og flytter det ud, så jeg kommer til at ligge i midten. Så vil de her blive noget tynd pjask, det vil jeg ikke have, så derfor kan jeg godt finde på at gå ind og slette dem her. Så siger, hvis jeg skulle skære ned her, og jeg havde den tynde streg der, her er det jo for større, så vil det blive meget, meget tyndt. Og igen, når noget er tyndt, så er der ikke så meget stabilitet i det. Så det bliver sådan her. Nu kan jeg så gå ind og lave den første af mine skærelinjer, der skal op igennem det første træ. Det skal gå dertil. Det næste træ, det skal gå derfra og dertil. Samt at det næste træ, det skal have en skærelinje på en centimeter hernede. Men nu laver vi lige det her først. Så jeg går ind og tager mit tegnredskab. Og der er snap på, så jeg starter i stedet udenfor og går op til kanten af den røde. Sørger for, at den her den er 3 mm. Går lige ind. Når man klikker hernede, så får du hurtigt mulighed for at gå ind i stregsti. Så jeg siger 0,3. Det er den nu. Så vil jeg lige ind og i sti her. Og sige streg til sti. Så har vi sat noder på. Og jeg sætter noder på mit træ. Og går i sti og siger forskel. Så er den klar til at blive skåret hele vejen op her og ned igen. Den næste duplikerer. Altså har mere markeret træet. Og så duplikerer jeg. Og så vælger jeg lige en anden farve på det træ, vi lige har lavet. Her kan vi så se, at jeg jo, hvis jeg lige trækker til side, så har jeg to træer. Men jeg har også den her, som ikke skal være så lang. Den skal kun gå hertil, så det skal jeg ændre på. For ikke at kunne komme i kambolage med noget, så kører jeg lige og siger Ctrl-Z, så er jeg på plads igen. Så sætter jeg noder på mit grønne træ, og hernede kan jeg se, at det er den grønne, jeg er fat i. Markerer de to noder, og så kører jeg dem lige ned. Jeg ved jo, at den linje, der går over her, den er 1 cm. For det var det, jeg lavede kassen på. Så når jeg lige trækker en hjælpelinje derned, så kan jeg lige køre dem her op, så de kommer til at passe med 1 cm. Og det er de så nu. Jeg skal have lavet en linje herfra og dernede til. Så jeg går i mit tegnredskab, og jeg starter pænt udefra og går ned. Og I kan godt se ved det, at der er snap på, så ligger den så fint lige hvor den skal. Markerer den
og fortæller, at den skal være 0,3. Gå i sti. Streg til sti. Markerer stregen. Og markerer, når jeg sætter noder på, så kan jeg se, at der også kommer noder på mit grønne træ. Og går i sti. Og siger forskel. Så har jeg ikke brug for den her længere. Så den flytter jeg pænt til side og siger delete. Kør lige lidt ud. Og nu vil I så kunne se, at vi har et træ her. Et i sort og et i grønt. Her kommer den til at skære helt op og ned igen. Her kommer den kun til at skære en lille smule, altså en 10 mm op og ned igen. Og her kommer den til at skære ned indtil at der er de 60 mm fra kanten og op. Det gør, at vi kan sætte de to træer oven i hinanden, så det danner et kryds, og derved bliver mere tredimensionelt at se på. Vi har jo vores gitter herovre fra før. Dem skal vi have trukket med ind. Nu skal vi til at have et placeret, så det kan være på vores ark. Der er et træ her, og det vil komme til at knibe, så det jeg kunne gøre, starte lige med at slå mit snap fra, der jeg lige kunne endevende, og så kan det jo fint være der. Vi kan jo godt bruge noget lækkert karton, og vi behøver ikke at frose med det, så derfor kan vi endelig gøre det, at vi kan få det lavet i flere. Altså vende det om, så vi kan udnytte det bedre. Her. Og her. Og vi skal jo bare have til at ligge. Det skal jo være samme farve, det her. Så for en gang skyld, så behøver vi ikke, og hvis vi får til at passe på vores karton med det samme, så behøver vi ikke at lave det i lag. Hvis vi ved, at det ligger rigtigt, vi kan godt rotere det, uden der sker noget ved det. Og så har vi det hele liggende i samme lag. Altså, når vi markerer det, så kan vi også tydeligt se hernede, at det ligger i samme lag. Det vil sige, at når vi kalder det ind på vores scankort, så kan vi ikke flytte yderligere med det. Så ligger det, som det gør her. Hvis vi skulle kunne have flyttet med enkelt dele, så ville det have krævet, at vi havde lagt det i lag. Jeg vil måske godt lige have dem flyttet lidt ind mod midten, så vi ikke er helt ude i kanten og skærer. Det er der ingen grund til, når der er plads til at flytte det ind. Så skal vi tage de her to med ind også. Sådan. Så det vil sige, at det vi skal nu, det er, at vi skal have skåren, og når vi har gjort det, så vender vi lige tilbage. Allerførst så vil jeg selvfølgelig lige gå ind og gemme det. Og annullere lige, fordi ved jeg flyttet, så kan jeg se nu, at jeg har flyttet det over i en anden del, og det skulle det jo ikke. Flytter lige den del her lidt også. Den der betyder jo ikke noget. Det var bare en hjælpelinje, vi havde før. Den kan vi godt se det lige til. Men vi skal bare sørge for, at der ikke ligger noget, så vi kommer til at skære noget i stykker. Altså ved at skære oveni noget, der ikke skulle have været skåret i stykker. Den der har vi heller ikke noget at bruge til. Det betyder ikke noget, de er der, men for renhedens skyld af det, vi har lavet, så ser det bedre ud. Så det jeg gør nu, det er, at jeg går ind og siger gem som. Jeg har de nøgletræ liggende fra før. Så jeg kalder det pop-up. Træ. Og så siger jeg med stander.
Så ved jeg, at der ligger det hele derinde, altså også det gitterværk, jeg skal bruge for at få mit træ til at stå pænt nede på kortet. Så jeg siger gem, og derefter så vil jeg så kunne kalde det over i min scan, eller ikke kalde det, jeg vil gemme det på en USB-pind, og tage USB'en med over til min scankort og få det skåret. Når det er gjort, så vender vi lige tilbage. Så er vi færdige over på scankorten og fået syg med på sidelinjen. Ja. Det vi har været i gang med, det er jo at skære det, som vi har designet i selve filen. Så har vi lavet nogle æbler og samlet. Vi har virkelig lavet tv-køkken, for det her det er noget af det, der godt kan tage noget tid at sidde og filme med sådan nogle skænger på fat i. Ja, noget små. Ja, nogle små søde æbler. Så har vi så lavet størrelsen lidt om, fået et større æble og et endnu større æble, samt lavet en outline, som var i minus, så vi fik et æble, der bevarer fasongen. Ja. Og det tænker vi som skrivefelt, var ikke det, vi blev enige om? Ja. Det er ikke så nemt at se på rødt. Og så har vi så stilken her til de to æbler. De skal indeni. Æblerne her, de skal limes på. Men det er ikke nok, at de limer et på, synes jeg ikke, på den ene side. Vi skal også... Hvis vi har limet den på bagsiden og tager den her, det ser skørt ud. Så der tager vi så lige et æble mere og sætter på. Kan man se det? Ja, det kan man faktisk godt. Ja. Og igen, elsker tv-køkken. Så hurtigt kan vi gøre det. Ej, det tager faktisk lidt tid. Men på den måde her, så skal I pynte jeres træ. Og det kan jo være med alt muligt andet end med æbler. Det, I skal passe på, som jeg lige lavede en fæler på, det var, at jeg kom til. Hvis I kigger godt efter her, så kan I se, at jeg har haft lige den hen over her. Så det måtte jeg lige sidde og klippe i. Jeg kan også se, at der mangler et stykke af skrappen her. Den skal jo ned og samle træet her. Så det kan komme til at folde sig ud og stå. Det er måske svært at se på. Nej, egentlig, som vi gjorde det før, så kan man godt se, at det er... Så man kan godt se overfra, at det bliver... Præcis, ja. Men inden vi går i gang med det her, og vi har selvfølgelig også fået skåret det her gitter, som ser sådan her ud, når det er samlet. Men inden vi går i gang med de ting, så har vi også været ved at lave en dobbelt stencil, altså en stencil, hvor vi farver med farve først med æblet, igen æblet direkte fra scankorten, og så en stencil, der ligger ovenpå igen til at farve stilken med, så vi ikke får det ensfarvet. Og der skal lige tørre lidt imellem, at vi farver, så derfor tænker jeg, at vi starter med at farve. Må det ikke, det skal være her? Jo, bare man lige tjekker, der er nok plads. Der skal lige være plads. Ja, jeg var lige ved at dumme mig, kunne jeg se. Så vi må ikke komme helt op, jo. Jeg sætter lige noget tape på, så jeg kan holde mit karton. Og så bruger vi... Jeg flytter lige lidt til side, I har set det. Flot rød farve. Meget, meget smuk rød farve. Her var jo planen, at der skal ligge et æble oven på det æble. Og det kan godt være, at det kommer til at se lidt forkert ud. Så derfor har vi så gemt udskæringen fra... Da vi lavede det på scankorten, der har vi gemt det her udskæring, så vi så giver det her æble noget mere farve, når vi først har farvet de andre, eller det hele. Så vi giver det lige noget rød farve. Frisk rød farve. Ja. Og det er kvistkarton, det her, det er lavet i, så det er jo ikke det, der blender allerbedst og tager sådan voldsomt godt imod, så det skal lige køres godt ind.
Så er det spændende, hvor meget det bliver mine fingre, der bliver kørt ind. Ja, ej, det synes jeg nu, at jeg kunne skrive under på, at du er god til at ikke ramme. Med klister og maling. Se, så har vi første del af det. Og så vil jeg jo gerne have, at det symboliserer, at der er to æbler. Så jeg tager så det her stykke, jeg snakkede om før, som var skåret ud af scankorten, da jeg lavede stencilen. Og så vil jeg gerne have det her givet endnu mere farve. Og rigtig godt heroppe i, ja, i kanten. I kanten. Hun skal ikke sætte sit finger ind på det andet æble. Så det her, det virkelig bliver massivt, så vi kan se forskellen. Jeg kan lige prøve at flytte det. Det kan man faktisk på nuværende tidspunkt. Jeg vil godt lige give det lidt mere. Og så tænker jeg det her, det må godt lige med lidt mere røde kinder. Og efterfølgende er det jo så, at vi vil have grønt på til at lave stilken. Tror du, det går? Jeg tror, det ser fint ud, det der er. Ja. Så vi piller den her af. Og så skal vi så have stilken på. Så vi har den vendt rigtigt. Den kommer så til at ligge et sted som her. Men da at vi kommer til at gå ned med stilken og noget af bladet over i det æble der, så vil jeg gerne have, at det lige ligger og tørrer op, inden vi gør det. Så derfor starter vi med den her. Så det bliver lige lagt til side. Det her bliver vi færdige med. Vi har skåret den samme til bagsiden for at stabilisere kortet. Det skal jo kunne foldes ud, og så skulle det gerne blive liggende åbent, når man har åbent kortet. Og hvis det er for tyndt, og der ikke er noget tyngde på, så vil det ligesom vil trække lidt op og lukke sig lidt. Så det er vel tyngden også, der gør, at ja, det kan holde sig? Det vil jeg give dig ret i, at det er noget med det at gøre. Vi skal have foldet sådan en fætter der. Og der starter vi med de to små med skraberne og sætter dem sammen. Det er noget pillearbejde. Ja, det er det. Jeg har valgt at lave det her i dobbelt karton. Der skal være noget stabilitet i det. Og det skal også gerne ligesom gå i spænd. Det må ikke være sådan noget... Det må ikke være slæsket. Nej, lige præcis. Så, og det samme med træstammerne, de er også lavet i dobbelt karton. Jeg havde ikke noget, der var kraftigt nok. Jeg ville nok have brugt en kraftigere karton, men det var ikke lige det, vi havde i huset. Så må vi improvisere, og så blev det dobbelt i stedet for. Den her, den skal vi lige have bukket sammen på midten. Den er med til at lave et hjørne. Der var den. Og det gør vi lige med den her, med det samme. Du siger ikke noget sygt. Nej, jeg er meget koncentreret. Jeg tror, du kommer for langt ud. Nå, ja. Hvordan det kan? Se, nu har vi fået det første. Det er krydset her. Det er et kors, man lige skal lave først. Ja, det er krydset. Så skal vi have sat den her på forovnen. Og det indikerer den lige med, hvor den skulle være, ikke også? Jo. Ja. Den skal vi have ned, og det kan jeg nede. Og det er gået hen og blevet lidt tykt ved, at der er dobbelt karton. Og så skal vi have den over. Den på den anden side af fonden skal vi have over på det andet ben. Så det er den inderste scrubbe? Ja. Nu føler jeg godt nok, at jeg har 10 tomme tot lige. Ja,
Ja, også noget bitte værk. Så tager jeg den anden. Hvis du lige flytter den der hånd lidt, så kan vi lige se den der. Ja, så fint. Sådan, ja. Vi går efter at få det der. Ja, lige præcis. Så skal vi have fat i den her. Altså en mantel af de lange, som vi har bukket. Så skal vi have den for oven. Og for oven. Og så bagefter skal vi have den ned og ligge for neden. Uha. Nu begynder det næsten at ligne noget. Det begynder at ligne noget, men. Ja. Lad os nu lige... Ja, det er noget med at sidde lige og fidle lidt med det. Og så skal vi have den her ind og ligge herinde. Og det skal den der også. Den skal med op. Jeg kan se, jeg har en lille grat der. Den lille kant, som vi lavede, den skar ud. Skal jeg lige have væk. Sådan. Og så sagde jeg sådan igen. Det er virkelig, ja. Virkelig et fyrord her i huset efterhånden. Det lyder så dumt. Ja, det er noget med, at man synes, man har færdiggjort det, og så vil gøre opmærksom på det. Ja, det er nok sådan noget den stil. Se, så er vi ved at være der. Ja, nu kan jeg begynde at se, at det ligner den anden. Den der skal lige på plads. Nu er den ved at være der. Så skal vi motionere den. Fordi den skal jo gerne kunne foldes ind og ud. Uha, det tror jeg næsten ikke, jeg turer. Nu begynder den at ja. Få facon efter. Ja, det kan jeg godt se. Så skal man lige have trykket dem ned igen, fordi der kan den godt finde på at rejse sig lidt. Ja, for der er spænd i, jo. Ja, det kan man det godt forestille sig. Så er vi kommet til, at vi skal have monteret træet ned på vores gitter. Vi skiller lige ad igen. Og starter med, og jeg kan godt se, den det er lige indover. Nej, jeg tror, det går. Men så kunne man lige klippe det der blad væk, hvis det driller, når den skal åbne sig. Vi tager fat i den med de korte ben. Sætter den ned. Skal lige se, at jeg gør det korrekt. Jeg skal have den til at vende sådan der. Og så skal jeg have benene ned her. De skal helt i bund. Og de skal ind og ligge på den indvendige del af korset, kan man sige det? Altså, ja, måske. Ikke ydersiderne. Nej, her. Nej, det kan man egentlig godt. Ind mod midten. Så jeg trækker lige lidt retur og finder noget lim. Nemlig lige præcis. Og så skal de lige have lov at tørre. Jeg kan godt lige have brugt to klemmepincetter. Ja, du gør sådan en, som fluebinderne har, det lige kan sætte det i spænd i. Er de gode? Nej, jeg ved det ikke. Jeg bare sidder på bordet, når det sidder, er fri, så har de en ekstra hånd. Ja. Så er de fri for at holde ved. Det har man tit brug for, synes jeg. Ja. Ja. Det binder heldigvis hurtigt. Så har vi fået den på plads. Og allerede nu kan den jo næsten stå alene. Så tager vi og sætter vores langbenet ned. Og det skal helt i bunden. Og det er der, vi godt lige kan komme lidt i kambolage med de ting, der er lige på. Og derfor skal I lige være opmærksom på, at I ikke kommer ind over skrappen, ja, når præcis, I lige måtte på. Jeg har ikke været helt så opmærksom, som jeg burde have været, men jeg håber, det kommer til at gå. Så skal vi have dem her trukket helt ned også. Og de skal ligeledes ind og ligge på den indvendige del af gitteret. Det kan være nemmere lige at vende den om, og så hive lidt i den. Når I gør det, så skal I passe på, at I ikke får sådan nogle flapper. Altså, at den ligesom kommer til at stå og flappe. Så kommer en bule på tøjet. Så der kommer en bule på. Det ser dumt ud.
Men vi skal lige have lim på. Og en pincet til at holde noget. Ja, nogle gange kan den være svær at arbejde med, men lige præcis på det her sted, der... Jeg synes, den er super god til at holde noget sammen med. Ja, hold ved, montør. Fordi der er virkelig... Der er kraft bag den. Ja. Kan bare lige tænke på, at den altid arbejder modsat de andre. Ja. Men lige her er de da perfekt i hvert fald. Det var så montering af træet. Så langt, så godt. Så skal vi have det sat på. Men nu rører jeg den til side, for nu må vores æbler være tørre. Jeg tænker, vi skal sætte prop på limen. Bare lige for tak for det. Vi har jo nogle gange været ude i, at det hurtigt kommer til at drille. Når jeg gerne vil have det på nu, så er det for, at der bliver jo noget lidt højde forskel og noget, og når vi skal til at lime den her på, så er det rart, at vi ikke skal bagefter lime noget på hverken forside eller på bagsiden. Det bliver jo ujævnt, ikke også? Jo, det gør det. Til side med dig. Jeg vil passe på, den lille brune dips ikke bliver væk. Den rører derop. Ja. Den har vi ikke noget at bruge til lige nu. Så skal vi have lagt vores stilk og blade. Nu går jeg jo nok ind under. Det håber jeg ikke. Nej. Jeg prøver at undgå det. Det er vist ikke helt tomme. Og jeg havde jo tapen på mit karton fra før, så nu sidder det jo godt fast. I kan også se, det blad her kommer til at gå op over æblet. Men det giver jo bare lidt ligesom, at det kommer lidt i lag. Det bliver tredimensionelt. At der er noget, der ligger for, og noget, der ligger bag. Og derfor vil jeg rigtig gerne have, at det var tørt op, inden jeg begynder at give det noget ny farve. Og det er oxiden, jeg bruger, for hvis I bruger jeres distress ink, så er den jo gennemsigtig, så den vil ikke kunne farve på samme måde, som vi kan gøre her. Nej, jeg ved faktisk ikke, hvordan det vil. Det vil nok blive meget usynligt, eller sådan gennemsigtigt. Ja, men det, jeg vil ikke anbefale det. Nej, jeg tror, det egentlig heller ikke vil være godt til held. Jeg tror nu alligevel, at bladet bliver en lille smule gennemsigtigt, så man kan se æblet igennem. Nok fordi solen skinner på det. Nå ja, det er det, den gør. Godt se. Det er spændende at se, hvordan det kommer til at... Ja, vi har ikke prøvet det, så det er bare ude på... hvad vi tror, det bliver. Ja, men det der med at lave stencils selv, hvor man selv kan designe dem og lave det, giver så god mening. Mhm. Det er sjældent, man lige kan få det, man gerne vil have. Og størrelse. Ja, lige præcis, ja. Så det kan man lave mange sjove ting med. Og det er faktisk forholdsvis nemt at skære i det der stencils. Meget nemt. Ja. Man kan bare ikke, man skal passe på og huske, at det skal være, være noget, der hænger sammen. Ja. Man ligesom. Kan ikke, ligesom man kan ikke lave et B. Hvis du laver et B sådan, så kan du ikke skære de her huller i B'et ud, uden at det hele det falder ud. Nej. Så man skal huske, at det skal være beregnet til stencil, når man laver noget til stencil. Og der kan man sige, at vi er heldige, at scankutteren den har stencils bogstaver. Så den, det har den. Det er direkte lignet i her. Men med mange andre ting. Ikke bare bogstaver, men alt muligt andet. Og hvis lige snart du har lavet omkredsen, så vil du ikke lave noget indeni. Nej,
Men det er det, jeg mener, hvis man lige kigger på bogstaverne, så kan man se princippet i det, synes jeg. Det kan du. Prøv lige at løfte i den ene side, bare for at se, om det skal have mere farve. Det der er jo ikke et øje tørt. Nej, det ser godt ud. Det ser jo super ud. Ja. Det tør vi godt binde an på, at det har fået nok. Så nåede vi så langt. Og det er helt med vilje, at vi har valgt, at det er kvistkarton, og det er kvistkarton på kvistkarton. Nogle gange så behøver det ikke altid at være så spraglet, fordi det skulle gerne være det indeni, der skulle være, fange opmærksomheden på det kort her. Altså vores æbletræ indeni. Sig noget, Pjerre. Ja. Ja. Det vil jeg da gerne. Men det giver alligevel sådan lidt kant på den, at den er lavet en anden fasong, hvis du nu bare havde lavet den lige ud, eller havde sagt, lavet et kvadrat, så har det alligevel sådan lidt... Det giver lidt spil, ja. Uden at skal... Og så kan man tænke i forhold til æbler, ikke? Og så holde den runde form, det synes jeg også giver mening. Det kan være meget rart i. Og så er det jo vendt rigtigt. Ja. Ellers så kunne det være en lille overraskelse til. Ja. Fik jeg et fødselsdagskort af ungerne, hvor det var sådan et, der vendte på hovedet. Og udenpå der stod der, at tingene kan blive svære med alderen, og jeg sad jo der og vendte og drejede det. Ja. Det passede ikke sammen. Så det kunne man jo selvfølgelig lave en ting ud af. Ja, hvis man havde været så uheldig at få det, ja. Det blev sådan. Ja. Så var planen, at de æbler her, de skulle monteres indvendigt. Skal vi se? Jeg kan ikke huske, om det er der ikke størrelsesforskel på dem her, det mener jeg, da vi lavede. Gjorde vi ikke det? Jo, hvor det store, det er til skrivebæltet. Ja, det hører til hernede. Det her hører til her. Og det skal... Og det gode ved sådan en gennemfarvet karton, det er, at vi bestemmer os selv, hvordan vi vil have... Om de skal vende ind imod hinanden, eller hvad vi skal. Ja. Det her, det var egentlig meningen, at det lige kunne være til en lille hilsen, hvor man lige kunne skrive... tillykke og kærlig hilsen eller et eller andet. Og så har vi valgt at lave et hvidt skrivefelt. Jeg ved godt, et æble, det tager så ikke helt ud på den måde, men... Nej, det er rart, man lige i hvert fald kan skrive, hvem kortet er fra, tænker jeg. Ja. Så er der mulighed for det her. Tænker du, vi skal helt her? Ja, det synes jeg, det skal være med i hjørnet. Skal det der? Måske skubbe det en lille smule op, så vil vi... Ja, så vi har tørt af her. Så vi ikke får... Jeg tænker egentlig, jeg gerne vil have dem til at vende hver sin vej, så de ligesom samler ind mod midten. God idé.
Vi har jo også nogle små æbler, der er i overskud. Og der skal virkelig skæres mange æbler. Ja, til de der tre, jeg lavede, der er skåret 100 æbler. Hold da op. Ja, så der skal virkelig skæres mange æbler. Men jeg har så nogle i overskud, som jeg kan bruge til at blive nedfaldet til æbler. Ja, det er efterårs tid, så ligger der også indimellem nogen på jorden. Og hun skal lige passe på, at jeg har plads til min stilk og blad her. Fisk. Ja, det kunne det lige. Men nogle gange så er det også fint nok at have lidt reserve, have sådan en lille æble, man kan sætte på et sted. Så hvis man får skåret for mange, så har man altid set en lille boks. Lige præcis. Ja. De her drysæbler, som vi snakkede om lige, det, jeg tænker, vi sætter dem på til sidst, så vi ligesom kan vurdere, hvor vi vil have dem. Jeg skal lige have målt midten ud af mit kort, og det jeg har lavet her, det er 15x15. Så jeg skal lige have en markering på 7,5. Dertil, hvor vi er kommet nu, er, at vi skal have placeret vores træ, så vi kan få placeret de her stykker, vi skal have limet på. Det, der er bedst, det er simpelthen at folde træet sammen. Så ved I, hvad for en af enderne, som er det, der skal ligge på midterlinjen. Ja. Giver det mening? Det giver mening, ja. Godt. Så vi skal ind og have limen på her. De stykker, der skal være støttepædagog for vores træ. Og der skal være en i hver side af træet til at holde det. Så for vores vedkommende, der var det, når det er bukket sammen, så er det den uden, der bare foldet. De andre, der er en lille kryds. Det kan godt være, når I har fået jeres træ limen på, at I vælger den side, hvor at krydset er, der skal gå på skårelinjen. Og det holder ikke lige godt. Det er glemmes lige at holde fast i det. Så det, I skal være ops på, det er, når det er foldet sammen, hvordan ligger det så? Hvordan skal de sættes på i forhold til den kant eller den kant? Sætter de på i en forkert side, så kan jeg love jer for, at I får problemer. Så render de skævt og render udenfor. Det var den ene side, så skal vi lige have limet den anden side på med vores lille støtteben. Få den klemt godt sammen. Ja. Det er der, der kommer også et ryk. Der kommer jo et træk på her. Så det vil sige, at vi klemmer sammen. Vores træ, det er klappet sammen. Det skal falde ned til den side her. Så når det skal rejse, så skal det stå her. Og der skal bruge vi midterkrydset ned på vores midtermarkering, altså den der skal ned og ligge på den her. Folder det ud, trykker på de spidser, der skal ned og ligge på den skrålinje, altså folden i kortet, og sætter det på her. Og her er det så vigtigt, at det er foldet ud. Nu skal det så være foldet ud, ja. Helt ud. Og så det her, de her støttepædagoger til træet, de skal så limes på. Og når der er ingen lim på lige nu, men når det så klapper sammen, så kan det klappe rigtig sammen. Giver det mening? Ja, og man skal ikke blive forvirret over, at det ser ud som om, de kommer skævt på, eller sidder skævt. Nej. Det skal de faktisk. Ja, altså de her, benene, de kommer til at sidde skrå.
Eller ikke skævt, men skrå i hvert fald, ja. Så jeg skal lige have fundet mit midterpunkt og mit kors i gitteret. Der. Sørg for, at det er trykket ud. Altså, at det er spændt ud, så det åbner sig. Og så skal jeg have... Nu kommer jeg nok ind med hovedet indover, men jeg prøver at lade være. Den, kan man se det her, jeg peger på? Og ned? Nej, altså. Ja, bedre se det op på den anden. Hvor, den, hvor jeg har mine der, fingre. Ja. Ja. Og nu er jeg så bange for, at jeg kommer indover. Ja, du kommer lidt indover, men ja. Der skal jeg så have min spids til at gå ned og ligge på, på folden på kortet. Og så skal de her virkelig sidde godt fast, fordi som du sagde lige før, sy, der kommer træk på nu. Ja, det gør der, ja. Så selvom det er svært at vente, så... Så er der ikke andet for, det må vi gøre. Vi kunne jo prøve at... Se, hvad der sker ved, at jeg drysser æbler ned. Det ser ikke særlig kønt ud. Nej, dem tror jeg, jeg vil præsere. Ja. Jeg ser lidt mere manuelt, faktisk. Ja. Men det var jo... Ja. Det var jo det, der egentlig sker. Ja, ja, det er rigtigt. Lige har den vendt rigtigt, så vi får stilt den frem. Og jeg ved heller ikke, om det skal være der. Skal det? Jeg tror kun, jeg har putte to på. Eller ikke flere, faktisk. Ja, så skal du putte mange på. Ja, jeg har jo nogen tag. Ja. Ja, det var en god idé at lige kamuflere den der lidt. Det her, det er jo simpelthen tidsfordriv for at få den der til at tørre. Jo, men... Nu venter de forkert. Er det for voldsomt? Nej, jeg tror, vi har mere centreret omkring træet, hvor de falder ned. Ja, men der er vinden har taget dem. Nå, det er det. Mm. Ja, så bliver det så bart herude. Ja, jeg synes fint, godt, der ja. Må være et par. Bare ikke lige med dem i midten, det skal man også lige tænke på. Man ikke kommer til at... I foldekanten. Jeg tror også, man bliver træt af. Ja, hvis du vil... Ja, ja. Ja, ja, det er rigtigt. Den der vender lille med stilken nedad. Det gør den der. Og så... Jeg vil egentlig godt have den der pillet ud med en, hvor stilken vender den anden vej, for det ikke bliver så monotont. Den der var jo den, vi skulle bruge. Den der skulle væk. Så. Er det sådan, det bliver? Det er sådan, det bliver, ja. Så er det bare med at sætte i gang med noget lim. Det er så nemmere, når man ikke skal tage hensyn til det kamera. Ja. Men der er heller ikke nogen, der tager skade af lige se dit hår. Ja. Sagde du ikke, at jeg trængte til en frisør i mors? Nej, det synes jeg nu, jeg sidder ganske glemme det. Det var mig, der... Nå, det var dig, altså. Ja, det var mig, der skulle. Ja. Jeg opfattede det som om, at du synes, at jeg trængte til en frisør. Nej, det var mig, der skulle spare sammen til en frisør. Eller få taget mig sammen. Nej, det var Sammy. Du har lige været et sted. Så det kan du sagtens vise frem. Ja, det er jo sørme mig. Nu tror jeg også, det er ved at være tørt op. Så vi kan prøve at folde sammen. Og så har vi vist en eller anden sted, vi har en... Ja, det var lige den der sæt i. Nogen lige til at sætte i. Ja, jeg holder lige ved tutten imens, den finder. Går du bare færdig, så jeg holder lige ved tutten. Det var ikke længe før det store øjeblik kommer, om vi har fået det gjort rigtigt. Uha. Tør vi? Ja, det ved jeg sørme ikke.
Du kan se, jeg har simpelthen fået det. Skubbet lidt. Ja, med det, at jeg ikke kan komme ind og kigge. Det er så altså vigtigt, at I får den lagt rigtigt i de her folder. Det kan også se, at nu kommer den lidt til at gå indenfor. Ja, det gør den. Ej, hvor træls. Se om jeg kan nå at ændre lidt på den. Så må der komme et lille æble, ekstra æble ned. Ja, det er det, jeg siger. Jeg kan godt lide at vise fejl. Men så meget fejl behøver det ikke have været. Folder den lige. Det er virkelig vigtigt, at de ligger lige i folden, altså lige midt på ja, jeres fold. Ja, det kan selvfølgelig godt forestille sig, når man så bliver klappet sammen. Fordi når det bliver klappet sammen, så skal det simpelthen bare passe. Så. Gå lige og se, hvordan den tørres ud, når den bliver klappet. Det bliver vist bedre. Ja, så tryk, så den bliver siddende. Ja, men den er jo... lidt mere lim her. Jeg har pillet den jo af limen. Ja. Tak. Det var nemt, hvis man kunne have foldet det sammen, og så... Ja. Men det kan man altså ikke. Fordi man skal have den afstand, der skal være, til at den kan folde ud. Ja, for andre gange kan man godt sådan lige... Ja, folde sammen, og så derefter... Så skal der ventes igen. Ja, det er ikke store. Min store. Nej. Men det kan godt gå i udo, og så piller for tidligt. Mm. Jeg synes, jeg har prøvet med flere omgange. Ikke er tålmodig nok. Se. Nu kommer det til at virke. Voila. Så var den der. Så er den der. Men husk det. Så, og jeg skal lige have, det var dobbelt papir, jeg havde lavet, som jeg sagde til at starte med, fordi jeg ikke havde kraftig nok karton. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det hedder, det karton, som er kraftigere. Hedder det 180? Det er rimelig kraftigt. Nej, det er 220, tror jeg, vi er oppe i. Ja. Hvis det skal være det rigtig gode. Ja. Tykke noget. Så den gav sig lige der i... limningen. Ja, det drillede lige lidt. Men det vil jeg sige, det er da noget, man kan komme over. Så. Er der æblekort. Så. Så lige vender sådan her op. Og så den her var der. Sådan. Der. Ja, så kan man ikke se, hvor fint det er. Nemlig. Det var jo det ene af dem. Vi havde lavet et andet på forhånd. Et lille, måske et bryllupskort, hvor vi har sat hjerter på. Har en kasse udenom, så det er en dej med hjerter i og en gang tillykke. Har lavet et lille lomme her, hvor man kunne sætte et gavekort i. Eller en lille pengeseddel. Eller, ja, god idé. Og så kunne man så bruge det her om til skrivefelt. Så, men der er jo ingen, vi har jo ikke patent på, hvad I skal pynte med. Det kunne være gyldne ringe til en forlovelse, det kunne være fødselsdagsflag, det kunne, ja. Bare blade. Blade kunne også være smukt, ja. Så, Og japansk kirsebærtræ kunne man lave også, med fine små blomster. Ja, men er det det, vi har at sige om det? Det tror jeg, ja. Læren i det her i dag, det er, vær præcis, når I sætter de her på. I kan se, at vi kunne redde den, men det er altså rigtig vigtigt, at det kommer til at flugte. For når man lukker dem sammen, så skulle den gerne kunne blive... ind i kortet, hvis der er, at den ikke er lagt rigtigt på, så stikker den ud, som den gjorde for vores vedkommende i første omgang. Så det var efterårs æblekort. Ja, æblemand. Ja, æblemand, ja.
Men kan I lide det, vi laver, så vil vi meget gerne have en tommel op. Vi vil meget gerne have nye abonnenter. Trænger vi til, synes vi? Ja. Ja. Så reklamer gerne for os, hvis I har mulighed for det. Og ellers så ses vi jo nok lige pludselig en anden gang. Har I nogle spørgsmål? Vil jeg lige skynde mig at sige her på faldrevet. Har I nogle spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem. Har I noget, et godt forslag, et eller andet, vi skal lave? Og det behøver ikke nødvendigvis være kun omkring scankorten. Det må også gerne være omkring alt muligt andet. Så vil vi gerne prøve at besvare det og belyse det i en video. Så Gode idéer modtages også, ja. Ja, rigtig gerne. Rigtig gerne. Det kan være svært nogle gange at blive ved at finde på noget, som hvor man tænker, at det har alle andre også vist. Så det var det for i dag. Skal vi takke af? Ja, tak for i dag. Tak for i dag. Vi ses en anden gang. Hej hej.